Mit navn er Peter Hense Knudsen. Jeg har været del af netværket for kommunikationsdirektører i 5-6 år. Vi mødes 4 gange om året. Vi har blandt andet også et døgnmøde, hvor vi med overnatning, hvor vi går i dybden med nogle emner. Fordelen ved at være en del af et netværk her på Center for Ledelse er, at du har et fortroligt rum, hvor du kan dele de udfordringer, du har på arbejdet, uden at bekymre dig om, at det kommer ud andre steder. Når man har spændende udfordringer på arbejdet, er det rart i et netværk at kunne trække på den viden, som de andre i netværket har, og derigennem måske komme op med nogle flere løsninger på de udfordringer, man har.